Hej så alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal I med mig til Sverige, så sætter det hele gang med en intro. Det første der skete var selvfølgelig, at vi kørte til Frederikshavn, og det tog sin tid. 3 fucking timer. Da vi ankom til hotellet, som vi skulle sove på, der gik vi op på værelset. Der var nogle køjesenge og sådan lidt af hvert. Og så var der en dejlig udsigt. Det var et fedt sted. Så gik vi også en tur. Og så kiggede vi sådan rundt omkring ned ved havnen. Der var nogle krigsskibe. Det var også meget spændende at kigge på. Så gik vi på restaurant. Og der spiste vi pizza og sådan lidt af hvert. Men så tilfældigvis kom der en stor, fed klump måge flyvende og lagde en ordentlig fugleklat lige ned på bordet på min søsters hånd. Det var ikke særlig fedt. Men da vi så havde spist færdigt, købte vi os noget sødt, og så vi kunne hygge med snoller om aftenen på hotellet. Så gik vi i seng. Så stod vi op i ordentlig tid og kørte hen til skibet. Da skibet sejlede, fik vi os noget bums. Det smagte fint nok. Så hyggede vi os på skibet i de 3 timer, som vi sejlede, og det var virkelig hyggeligt. Vi sejlede rundt, og ja, da vi nåede til den svenske farvande, som det måske hedder, der var det ret så mærkeligt, fordi der var øer. Sådan nogle klippe ting. Øer midt ude i vandet, hvor der lå huse på. Altså f.eks. det her, det er altså også mærkeligt. Men altså, da vi stødte i land, skulle vi hen til hotellet. Og den måde, vi kom derhen, det var, at vi tog det transportmiddel, der hedder en sporvogn. Så da vi ankom til hotellet, der kom vi ind. Det hele var bare så mega, mega fantastisk. Så flot, så flot. Og så unikt. Det der var unikt ved det, det var, der var vand midt i det hele. Det var en by, der lå i sig selv. Og så var der et klaver midt ude i det der vand. Så da vi kom op på værelset, var det endnu mere fantastisk. Der var så fedt. Vi fik værelsenummer nummer 333. Men det var simpelthen så fedt. Der var tv, der var mega meget plads, der var altan, der var helt fantastiske, dejlige senge. Så gik vi i byen. Det i Göteborg, som vi var i. Der var simpelthen så hyggeligt. Der var dejlig musik. Så skulle vi have frokost, og det var lidt sært, fordi vi fik kjøtboller, kartoffelmos, og det der er mærkeligt ved det, syltetøj som sovs. Syltetøj. Det var simpelthen så mærkeligt. Men en ting, der var træls. Maden var bare simpelthen så dyr, så dyr. For eksempel et stykke lille bitte brownie med glasur kostede 15 sek. Og en sandwich kostede 50 SEK. Og en sek i danske svarer cirka til 0,8. Men det, der var fedest, det var helt sikkert. For eksempel tøj og sko og alt sådan noget. Det var simpelthen så vildt. Så vildt, så vildt. Jeg har købt en hel masse ting, som vi får lov at se sidst. Nej, da vi havde udforsket lidt, gik vi på en restaurant. Den var mega hyggelig. Altså, man måtte selv bestemme, hvor man ville sidde. Der var bare virkelig god stemning med den, og hvis man skulle have pasta, måtte man selv vælge, hvad for noget pasta man ville have. Helt fantastisk. Så gik vi hjem i seng. I
igen i dag stod vi op i ordentlig tid. Så tog vi ned og fik brunch, og det var virkelig lækkert. Altså, også drikkevarerne, det var virkelig smart. Det får du at se hvorfor her. Den videre spis gik vi til Liseberg. Altså, det er Nordens største forlystelsespark. Den er giga med dejlige forlystelser og sådan noget. Altså, vi vidste ikke engang, hvilken retning vi skulle gå i. Vi satte så bare på et eller andet vej. Så hørte vi nogen snakke om Liseberg, nogle svenskere. Så tænkte vi, vi følger bare efter dem, så hamner vi der. Som vi så gjorde. Vi startede med at prøve en forlystelse, der mindede meget om Guldtårnet i København, Tivoli København. Lige over den her, den var meget højere op, og det gik meget hurtigere ned. Den næste ting, vi prøvede, det var sådan en mega sjov forlystelse, som var min personlige favorit. Det var sådan en gyngeting. Man kom ikke bare sådan her op. Man kom over 90 grader. Sådan at benene, ens fødder, de var højere op end ens hoved. Det var sygt grineren. Så gik vi ned til en travrutsjebane, hvor vi stod i kø i en time. Det var ikke det hele værd, men travrutsjebanen var mega skæg. Og min mor var med op i den. Hun plejer ikke de store forlystelser. Så gik vi videre, og vi spillede en hel del, og vi blev simpelthen så skuffede. Fordi vi så så mange, der gik rundt med 2 kilo chokolade. De har vundet op til 4 hver. Det var helt vanvittigt. Og vi prøvede at spille og spille og spille. Vi vandt intet. Altså, vi spillede for så mange penge, at vi kunne have købt en plade 2 kilos. Det var så træls. Så gik vi op til en, der hed Helix. Det var den vildeste forlystelse i Liseberg. Og den var også meget vild. Min mor, hun var med op i den. Som jeg sagde før, hun plejede at være meget til de vilde rutsjebaner. Der stod vi også i kø en time. I kan se her, hvor sindssygt meget kø der er. Det var helt vildt. Der var ned ad trapper, op ad trapper, rundt og rundt og rundt. Det var helt sygt. Der stod vi også i kø en time tid. Men så da vi ankom, der var det simpelthen så sygt. Vi havde lige fået noget at spise. Vi havde spist en time siden, da vi skulle prøve den. Det var cirka lige inden vi stillede os i kø. Og så skete det. Vi kom ind i den og kørte. Den var mega vild. Helt vildt sjov. Den var så vild. Jeg var lige ved at brække mig. Jeg fik bræk op. Så var det lige ved. Så fik jeg sluttet ned, og så spyttede jeg lidt. Det var sådan helt. Så gik vi op i en ordentlig Paris jul. Det var også mega dejligt. Det var på slut på dagen. Vi valgte at gå hjem der 8:30. Vi gad ikke helt 11 stykker, fordi så var helt mørkt og sådan noget. Så vi kan jo ikke engang finde hjem. Så. Det var også helt vildt fedt. Der var dejligt udsigt. Men så da vi gik hjem, der skete det meget, meget sjovt. Der var en pool, der hang på siden af en bygning. Det er sgu da også mærkeligt. Prøv at se billedet. Det er sgu da også helt vildt mærkeligt. Så gik vi hjem, og så havde vi noget snoller fra Liseberg, og vi havde købt en hel masse. Så gik vi ind til min mor og søster, fordi mig og min far sov sammen i vores rum, og så videre. Så gik vi ind til dem, så fik vi også noget sodavand, noget snoller, og så havde hygget os. Så gik vi ind i seng. Næste dag stod vi op i ordentlig tid igen, så gik vi ned og fik brunch igen, og det var igen så mega lækkert. Og så gik vi ud i byen og fik shoppet lidt, så var der sådan en butik, der hed Shock. Det var helt vildt mærkeligt. Der var sådan noget rocker og hippie ting, tøj.
så var der en unicorn sko. Det var altså mega mærkeligt. Så gik vi videre rundt og shoppede og alt sådan noget igen. Og så gik vi om på hotellet efter vi havde shoppet, og der var en holdt en taxi klar til os, som der var ringet efter. Så luksus var det. Så sejlede vi, og der kunne vi spille sådan på skibet, der kunne vi spille igen. Og jeg var så skide tæt på at vinde 2500 svenske. Det var så mega tæt på. Da vi var havnet, så kørte vi hjem, og det tog jo også en tid igen. 3 timer. Så kom vi hjem, så fik vi lige sagt hej til Otto og kaninerne, og så var det den ferie. Det jeg har købt, det er sådan en her skjorte for Vans. Så har jeg købt et par sko. Puma. Så har jeg købt sådan nogle virkelig smarte hjemmefutter. Virkelig smarte monkey og det hele. Så har jeg købt en trøje, som jeg ikke har lige nu. Den er til vask. Og ja, så har jeg bare brændt en masse penge af på spillet og sådan noget. Og så det sidste jeg har købt. Ja. Nogle nye badebukser. Så. Det var alt for denne video. Håber du nød den. Smid meget gerne et like, hvis du vil se flere på tur til. Men alligevel så kommer der en her, hvor jeg er til Madrid. Så må jeg meget gerne subscribe, så er der kun én ting at sige. Vi ses. Let's go.